Hej, jeg hedder Jonathan, og det er mig, der har kanalen her. Nu og i den kommende tid, så afholder jeg flyttedag. På grund af nogle tekniske og mærkelige ting, så skal jeg altså nu til at flytte mine videoer. Men bare rolig. De fortsætter med at være på YouTube, men et nyt sted. Det kan være, at du skal forny dit link, eller lige finde det på ny. I stedet for én kanal, så får jeg nu 3. Der kommer til at være Psykologikanalen. Det er der, hvor alle de videoer, der handler om psykologi er. Så bliver der Underviserkanalen. Det er der, hvor alle de videoer, jeg har, der handler om undervisning, og hvordan man underviser, og hvad undervisning er. De kommer til at være der. Og så kommer jeg til at have den 3. kanal, og det er Nordic Psychology. Der vil jeg have de videoer, der er på engelsk. Så det bliver lige lidt bøvlet, men jeg håber at gense jer på mine kanaler. Abonner, del og spred budskabet. De er der stadigvæk. Så det er altså bare at gå på YouTube og finde den specifikke video, du savner. Eller også, så kan du finde en af de 3 kanaler. Du går op i søgefeltet, og så skriver du Psykologikanalen, eller Underviserkanalen, eller Nordic Psychology. Der er det karakteristiske logo ved dem alle 3 i hver deres farve.